Denne undervisningsfilm, den handler om vold. Den vold, som sker i virkeligheden. Vold er, når nogen gør dig fortræd eller sår dig med vilje. Hver dag, der bliver børn udsat for vold i Danmark. Og det er selvom, at vold mod børn er forbudt. I skal se 4 scener. Det vil sige nogle små historier. Scenerne bliver spillet af de her skuespillere, men alle scener er inspireret af virkelige situationer. Scenerne handler om fysisk og psykisk vold. Man kan sige, at fysisk vold er noget, man kan mærke uden på kroppen. Hvorimod at psykisk vold det er noget, man kan mærke inde i kroppen. For eksempel ved, at man bliver ked af det, føler sig utryg eller bliver bange. Efter hver scene er der pause. Og i pausen skal I tale om, hvad det var, I så. Om det var fysisk eller psykisk vold, eller måske begge dele. I skal også tale med hinanden om, hvad det er, man kan gøre, når man oplever vold. For det er det, der er vigtigt. At man har viden om, hvad vold er. Og at man ved, hvad man kan gøre, hvis man selv eller nogen, man kender, bliver udsat for vold. Er I klar? Nu kommer den første scene. Vi er hjemme hos Camilla og Laurits. De sidder inde på Camillas værelse. Og mor og far, de er inde ved siden af. Ved du hvad, jeg er bare så træt af det her. Ja. Du er altid træt. Det er lørdag aften. Og Camilla, der er storsøster til Laurits, er ved at vise ham et nyt spil. De hygger sig, og de har det sjovt. Kan du bare tage alle bonuspoengene, ikke også? Okay. Mm. Altså, bonuspoengene, det er fisk med, altså de er gode. Ja. Den der, skal vi hjælpe dem? Ja. Nå. Kan du lige nu igen? Vi er i en folkeskole sted i Danmark. Det er spisefri kvarter, og alle børnene de er ude i skolegården. Det her, det er Johanne. Hun bliver tit holdt udenfor. Og i går var der en, der låste hende inde på toilettet. Se, der kommer Johanne. Tror hun har husket en nøgle til toilettet? Nej, så meget. Det er hun sgu da ikke klog nok til. Johanne, du bliver godt spiller? Ja. Skal du nu? Ja, kom da. Du må være med. Nu er vi hjemme hos Carla. Hun bor her med sine forældre. Men Carla oplever tit, at forældrene har travlt. Sidder med computeren eller snakker i mobiltelefon. Så der er ikke altid så meget tid til hende. Men lad os se, hvad der sker. Ja, det er fint. Vil du have lige med, og så finder vi ud af det. Ja. Super. Hej. Carla? Ja? Går du ikke lige ud og laver te? Te? Ja. Skal jeg lave te? Ja, tak. Ja, jo. Far, vil du også have en kop? Far, vil du have en kop te? Nej. Okay.
tænker du på, idiot? Du kunne have ramt computeren. Ej, helt ærligt, der fik du sandelig ødelagt det, hva'? Og i går, der smadrede du en tallerken. Undskyld. At du kan aldrig finde ud af noget. Nu er vi taget til fodbold med Sofie og hendes veninde. De kender en masse inde på banen, så de er taget med for at hæppe. De står ved siden af en far, der har en dreng inde på banen. Kom nu! Ja, sådan. Nej, for helvede. Det er sgu da ikke sådan, jeg har lært dig at spille. Ja. Lås ham der for helvede ned. Fæld ham for satan. Kom nu i gang med dig, mand! Skyd! Nej, spark ham! Spark ham over benet! Kom nu! Kom nu for fanden! Ja, over knæet! Bold! For helvede! Kom her ud, din boldspasser! Hvordan fanden er det, du spiller, mand? Hvad fanden sker der? Du bliver sgu nødt til at gå til dem, for fanden! Kom nu i gang! Så det med for helvede! Tag dig sammen! Kom nu afsted med dig, mand! Idiot, mand. Hvad fanden er det? I har nu set 4 eksempler på vold. I har talt med hinanden om, hvad vold kan være, og hvad man kan gøre, hvis man selv eller nogen, man kender, bliver udsat for vold. Børn, der udsættes for vold, går ofte alene med deres oplevelser, fordi det godt kan være svært at tale om. Men børn skal ikke udsættes for vold, og derfor skal de heller ikke gå alene med det. Husk derfor at bruge de muligheder, I har for at tale med en voksen, hvis I oplever vold. Det kan være en voksen i familien eller en i skolen. Men I kan også ringe til børnetelefonen på 116 111.